Lad os lige gå ud og kigge her. Så åbner vi her. Holy moly. Som vi ser her, det er en BMW-motor, en række 6'er-motor med 150 hestekræfter. Så det er pænt meget for sådan en gammel bil, der er 25 år gammel. Meget fin motor. Jeg tænker også lige, at vi skal prøve at høre, hvordan bilen den lyder.